Har I en medarbejder, som I skal melde ind eller ud i et callcenter? Så kig med i denne video, hvor vi gennemgår, hvordan man ind- og udmelder medarbejdere af et callcenter via selvbetjening. Så er I helt sikre på, at alle sidder klar til at modtage opkald. Log direkte ind på selvbetjening, som du plejer, eller via linket fra vores hjælpeside. Hvis du logger ind på selvbetjening gennem hjælpesiden, lander du direkte på den rette side modulopsætning. Men hvis du logger ind direkte på selvbetjening, lander du på forsiden. Klik derefter på telefoniløsning i menuen til venstre. Og vælg Kaldsflow. Under Kaldsflow vælges modulopsætning. Lad os sørge for, at callcenter er valgt. Find callcenteret, ændringen skal laves i. Du kan enten finde callcenteret på den nedstående liste, eller søge efter det i det lille søgefelt. Du kan søge efter lokalnummer eller navn på det pågældende callcenter. Når du har fundet callcenteret, skal du klikke på det lille blyant-ikon for at redigere. Klik på Agenter og Supervisors, og derefter rediger agenter i callcenteret. Her har du et overblik over, hvilke medarbejdere, der er meldt ind og ud. Du kan nu melde agenter ind og ud ved at klikke på slider-knappen, så den bliver blå eller grå. Har I en medarbejder, der skal tilføjes i callcenteret, så klik på knappen Tilføj agenter. Du kan søge efter de ønskede medarbejdere i søgefeltet Find brugere og derefter klik på navnet. Når du er færdig med at tilføje, trykker du på knappen Tilføj. For at gemme ændringerne, klikker du på Gem. Søger du efter flere hjælpevideoer, guides eller vejledninger, så tjek vores hjælpeunivers ud på ttc.dk eller på vores YouTube-kanal.